Fordøjelsessystemet. Fordøjelsessystemets primære opgave er at overføre næringsstoffer, vand og mineraler fra det ydre miljø til det indre i kroppen. Når maden indtages gennem munden, bliver det udsat for enzymer, blandt andet amylase. Enzymerne begynder at nedbryde kulhydraterne i maden. Kæberne og tungen findeler maden. Dette er en mekanisk og kemisk proces. Maden kommer gennem spiserøret ned i mavesækken, hvor det sure miljø, en pH på ca. 1-2, opløser maden og dræber bakterier. Enzymerne her nedbryder primært proteiner. Herefter sendes maden til 12-fingertarmen. Her udskiller bugspytkirtlen og galdeblæren, som er forbundet til 12-fingertarmen, stoffer, der nedbryder maden yderligere. Når maden har passeret 12-fingertarmen, bliver den ledt gennem tynd- og tyktarmen med peristaltiske bevægelser. Det er i tyndtarmen, at de fleste næringsstoffer bliver optaget gennem tarmvæggen til blodbanen. I tyktarmen bliver vand og salte optaget fra resterne af maden. Når vandet er optaget, er resten blevet mere fast og fortsætter til endetarmen og ender her som afføring.